Så er show 2016 ved at være klar. Og jeg kan lige skal sige som det er, at det blev sky godt, det der. Jeg har sådan eksperimenteret lidt i venteperiode. Hvad kunne det være det sejste, man kan gøre? Og det er en gammel nummer, som hedder tørklædetrik, hvor man simpelthen kan skyde et tørklæde gennem en person. Det er simpelthen fantastisk. Jeg har jo din gamle lave det, men har ikke kunne finde en frivillig en, ikke også? Så i stedet for at bruge en person, har jeg tænkt mig at bruge et glas i stedet for. Sådan det, hvis det glas går i stykker, det er ikke så meget, som hvis det er en person, der går i stykker. Det man gør, er sådan set, at man skyder en tørklæde, så det hurtigere sted, at det ryger gennem et glas, og det ser cirka sådan jo i. Lige lidt væk, så det passer. Så det flyver simpelthen gennem det lokale, gennem det rum, og så lander det simpelthen under det her til lille glas. Det er jo helt fantastisk. Jeg håber, vi ses i løbet af sommeren.